Well, I never knew you were the someone waiting for me. Cause we were just kids when we fell in. Adelus og Ebbe er kærester og glæder sammen. Men Ebbe skal på college, og derfor flytter han langt. Time has come for you to leave. It's so hard to let you go. But in this life I know you have to be who you were made to be. As you step out on the road, I'll say a prayer. Peder er single og vil gerne have en kæreste. Han snakker med sin ven om, hvad han skal gøre. De bliver hurtigt enige om, at han bare kan tage Ebbes kæreste. Peder kommer hen til Adelus til en fest og prøver at score Adelus. Men hun afviser ham. Peder kommer hen til Adelus til festen igen og siger, at Ebbe har været hende utro. The ring off my finger and just call it a day. Thought we had forever. Hej. Jeg er hjemme. Nå. Jeg synes ikke, du skal komme hjem. Ud. Så går jeg bare nu. Væk. Så går jeg nu. Væk. Hej, Ebbe, hvor er du på vej hen? Vores anden søster er lige svømt ud af hjem, hun vil ikke have, at komme hjem. Nej, nu går vi indenfor. Kom. Gør vi det? Ja. Så gør vi det. Ja. Mor, jeg er hjemme. Well, well, well. Ebbes lille søster kommer ind og fortæller deres mor, hvad der er sket. Og overtaler hende til, at Ebbe kan komme hjem igen. Adelus og Peder er kærester. Peder frier til Adelus. Det ser Ebbe. Ebbe kommer over og slår Peder ned. Hun stadig tror, at han var hende utro.